Jeg hedder Louise. Det sidste halve år har jeg brugt al min tid på at lede efter den person, der skriver, at han vil komme og voldtage mig. For et halvt år siden vågnede jeg op til en e-mail, hvor der stod, vi kommer og voldtager dig. Og de her e-mails, de har fortsat. Jeg har været paranoid. Jeg har fået angstanfald. Hver gang jeg tjekker min e-mail, så frygter jeg, at der ligger endnu en trussel fra ham. Det er en unaturlig oplevelse at opsøge frygten og lede efter den person, der siger, at han vil voldtage dig, i stedet for at vende dig om og løbe, som alt i min krop jo skriger på, jeg skal gøre. Jeg har hele tiden skulle stikke hovedet direkte ned i vipseboet, også selvom jeg vidste, at jeg ville blive stukket. Jeg har ikke fundet ham endnu, men jeg fik fat i ham på den måde, at jeg har haft enkrypteret live-chat med ham. Og i den samtale, der fik jeg fortalt ham, hvad det gør ved mig, at han sender den slags trusler. Han har gjort mig så bange, og så ked af det, og så rasende. Jeg fik ham faktisk også til at love, at han ikke ville sende trusler til flere kvinder. Det har han så bare ikke holdt. Han har blandt andet skrevet til mig, at jeg var død, og hvornår jeg gik tur med min kat den aften, for så ville han komme efter mig. Den her slags adfærd, den forsvinder ikke, fordi vi vender det blinde øje til. Hvis du sidder derude og får trusler, der minder om dem, jeg har fået, så lad være med bare at slette og blokere. Det her, det er ikke acceptabel adfærd online.